Velkommen til Mabel lektion 11. I den her lektion der skal vi se på differentialligninger og hvordan man løser differentialligninger og hvordan man jo ikke kan bruge differentialligninger. Vi starter med at bestemme en løsning, bestemme en forskrift for biltætheden. Vi kigger her på en model for biltætheden, som er et udtryk for hvor mange biler der er per 1000 indbyggere i Danmark. Efter 1968. N, det er så antallet af biler. Og T er den tid, der er gået i år siden 1968. For at løse den her, så bruger vi kommandoen dsolve. Og så skriver vi vores differentialligning ind. N mærke af T er lig med 0.0004 gange N af t gange 315 minus n af t. Og det her, det kan vi så løse. Fik vi lige en fejl her, unable to match the limiters. Det betyder, der mangler en parentes et eller andet sted, så kan man lige tælle. 2, 1, 2, 1, 2. Der mangler lige en parentes her. Sådan. Så får vi vores løsning. Det man så lige skal lægge mærke til, det er her. Underscore C1 betyder altså, at vi har en eller anden konstant, som ikke er bestemt endnu. Og det er så, fordi vi ikke har indtastet, at i år 0, altså i år 1968, der var biltætheden 198. Hvilket betyder, at i år 1968, der var der altså 198 biler per 1000 indbyggere i Danmark. Nu indtaster vi den oplysning. Bemærk, at jeg kom nogle kantede parenteser på, og det gør jeg, fordi at nu skal jeg have flere ligninger, som den skal løse samtidig, og de skal altså omgrænses af sådan en kantet parentes, ud over at det normale parentes. Og der er så komma imellem de to ligninger. Nu har vi så fået en forskrift ud her for biltætheden, som er en funktion af tiden. Så skal vi så bruge den her funktion her til at finde ud af, hvad vil biltætheden være i 2008. Det første, vi så skal finde ud af, det er, hvor mange år er der gået fra 2008, fra 1968, og der er gået 40 år. Så det, vi skal sætte ind i vores funktion, det er så 40. Men inden vi kan sætte det ind, så skal vi lige huske at få den defineret, og det gør vi simpelthen ved at kopiere den, og så lige sætte et kolon der. Sådan, så spørger den, skal vi definere den her funktion? Og det skal vi. Og nu kan vi så regne ud, hvad er n af 40. Og der får vi så det her svar, som ikke er særlig præcist. Eller det er meget præcist, men meget uforståeligt. Så vi sætter lige et punktum her. Og så kan vi så se svaret her. Så kan vi så komme med en konklusion. Der vil være 13-14 stykker, 13,8 biler per 1000 indbyggere i 2008. Og det vil altså sige, at for hver gang vi har cirka 3 indbyggere, så vil vi have en bil. Godt. Så skal vi som det næste tegne grafen for NRT. Og der skal man være opmærksom på, at der er jo ikke frit valg. Lad mig lige prøve at komme med nogle eksempler. Plot n af t. Og igen, husk alle parenteserne. Plot n af t, sådan. Det her, det er jo selvfølgelig en n af t, men den er ikke rigtig brugbar. Og det er den ikke for det første. Så fik vi at vide, at modellen først gælder fra 1968, så vi bliver nødt til at starte i år 0. Det næste, det er, at vi skal have et slutpunkt, og vi kan sige, at den gælder måske ikke kun i 10 år, vi har i hvert fald regnet frem til 40 herover, så vi kan jo prøve at tage frem til 50. Og så kan vi jo se, hvordan modellen så ser ud. Så her kigger vi altså fra 0 og så frem til 50. Der kan vi så se grafen her. Og hvis vi er irriteret over, at vi ikke kan se hele y-aksen, så kan vi skrive her fra 0 til
350. Og så kan vi altså se grafene her. Så kan vi se, hvordan biltætheden vokser, og så flader det ligesom ud. Spørgsmålet er, om 50 er nok. Vi kan jo prøve at tage 60. Vi kan se, at vi får ikke voldsomt nye informationer med. Vi kan bare se, at den flader mere og mere ud. Vi skal så prøve at finde den maksimale biltæthed, som kommer ifølge den her model. Og det vi så skal gøre, det er, at vi skal sige, hvad er så grænseværdien af vores funktion n af t, når t går mod uendelig. Og der får vi så at vide, at det er 315. Så når vi går mod uendelig af tiden, så nærmer vi altså også 315. Det kunne vi også se, hvis vi ser n af, vi kan jo tage start med 50, og så lige sætte et punktum her. Og så kan vi prøve med n af 500 for eksempel, og så se, ja, det er nok det, vi nærmer os, og det virker ikke som om, at den vokser særlig meget mere. Det er også det, vi ser med, at grafen flader ligesom ud. Vi kan da godt lige tage af 5.000 og se, at det giver fuldstændig det samme. Så 315 er altså vores maksimum. Og det kan vi så lige få skrevet ned. Den maksimale biltæthed ifølge modellen er 315. Så har vi ligesom fået lavet en fin konklusion på opgaven også. Så skal vi som det sidste benytte modellen til at bestemme det år, hvor biltæthedens væksthastighed er størst. Altså det er her, hvor grafen er stejlest. Og for at bestemme det, så skal vi huske, at væksthastigheden, det er jo en mærke. Det er altså, når vi differentierer den her, så har vi væksthastigheden. Hvornår den så er størst, det kan vi jo lige, vi kan jo lige prøve at starte med at lave et plot af det, så vi kan se, hvad der sker. N mærke er t, og vi kigger for t igen fra 0 til 50. Lad os gøre det. Og så se, at det virker som om, at væksthastigheden, den er allerstørst i år 0. Og så langsomt, så aftager væksthastigheden så. Og det giver også god mening, den er stejlest i starten, og så flader den langsomt ud. Og for at bestemme det, så spørger vi så, og siger vi så sol, hvornår har n mærke af t lig 0? Det er jo der, hvor n mærke er lig 0. Og det er den så her. Det forstår vi ikke, det tal, så vi sætter lige et punktum. Minus 4. Og det her siger os jo et eller andet om, at væksthastigheden er størst, inden vi kiggede på modellen. Inden modellen begynder at virke. Så lad os lige prøve en gang og se, om ikke vi kan få det frem på en eller anden spændende måde. Lad os prøve at kigge fra minus 20 og så se, jo, her kan vi sørme se, at modellen topper herop. Så det er altså her, væksthastigheden er højst, men det er så inden modellen går i gang, så det kan vi ikke rigtig bruge til noget i den her sammenhæng. Men hvis vi skulle komme med et svar, så ville det være i det femte år inden modellen, så det er altså i 1968 minus, det er altså 5 år inden 1968 er væksthastigheden. Størst ifølge modellen. Og det var så Maple lektion 11.